Hej og velkommen til Fremtiden. Fremtiden, det programmet her på Copenhagen Sundays, hvor dette smukke unge geni, han guider os igennem alt, hvad der foregår af ungdomsfodbold i vores elskede klub. Og denne gang, der skal vi helt ned og kaste en lille smule lys over U11. Vi taler også en smule U15, U17 og naturligvis U19. Og vi fik jo en fremragende debut sidste gang. Folk kunne godt lide det. Det håber vi også, I kan denne her gang. Velkommen til. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet. Og Cornelius Gabe, som du officielt hedder det. Her der kalder vi dig bare corner, ikke? Jo. Det kan du godt leve med. Det er okay. Det er okay, det er okay, ja, FCK. Corner, lad os først kigge lidt på U17, dem fik vi talt om sidste gang også, og det er jo de uforsvarende dobbelt Danmarks mester, og de kom i gang med turneringen her i weekenden, tog hjemme imod OB, og hvordan gik det? Ja, det gjorde de lørdag, og det endte med en 3-1 sejr efter U17-holdet, da jeg kom bagud, så fik de vente på med tre scoringer inden for 12 minutter, så de fik den her sejr på foråret, og de fører altså fortsat ligaen nu, ligesom de gjorde i sidste uge. Ja, det er jo altså et voldsomt suverænt U17-hold, vi har haft de sidste par år. Det er jo skønt at se de her unge talenter bare blive ved med at poppe op, folde sig ud, og nu ser vi dem altså også på den helt store scene. Vi glæder os til at se nogle af dem på søndag i parken, hvor vi har mange, mange, mange tusind, som skal ind og kigge på det. Det er et suverænt hold, og lad os lige prøve at tjekke stillingen, hvor suveræne de egentlig er. Og det er, altså, hvad får du ud af det, når du står derude og kigger? Hvad er det, du primært holder øje med? Hvad er det for nogle ting, som gør, at du gang på gang på gang bare skal ud og se det her? Jamen, det er jo det her med at kunne se de nye talenter, man kan ved næsten, at nogle af dem kommer op inden for 1-2-3 år, de har fået en vej i klubben. Og så også det her med, men specielt når Næstrup er kommet ind, snakker jeg også med Alfred om i et interview, kan se den her røde tråd mellem seniorholdet og så ned til 19 og også endda 17. Så det er nogle af de ting, jeg kigger efter. Altså Corner, jeg har jo nærmest ost i køleskabet, som er ældre end dig, så det er jo begrænset, hvor mange år du har kunne lave det her. Men du er vanvittigt dedikeret, og jeg elsker din energi for det her. Hvis vi kigger på nogle af de spillere, som vi skal se på søndag i parken, lad os tage en Klim for eksempel. Altså har du set ham spille U17, U19 osv.? Jeg har set ham spille rigtig meget U19, ikke så meget U17, det fik jeg ikke noget, men Han har været med hele vejen op. Jeg mener, han kom til i KB som 11-12-årig, og har været taget hele turen op, kan man sige, og brillerer jo nu på førsteholdet, og har været med til at vinde et par af de her mesterskaber til U17. Altså, var han lige så overbevist på U19, som vi har set ham allerede på nuværende tidspunkt? Var han en af dem, man bare tager? Ham der, det kommer til at ske nu. Til sidst synes jeg, han var, men det har ikke været 100% sikkert igennem, man kan sige, hele hans forløb i FC København. Også fordi han som ung var meget, meget høj, men ranglet, og ikke så mange muskler. Det er noget, han er bygget på nu, og man kan jo bare se, hvor dygtig han er på første holdet. Nej, U17 spiller på 19. Hvor U17 spiller på 19, får vi at vide af redaktør David derovre. Godt så, jamen næste kamp i FC København, U17, hvornår er det? Det er den 4. marts, der er en kamppause, og den 4. marts spiller de så mod Randers Freja, det vil sige, at de holder fri den her weekend af nogle årsager. Det er, fordi der er kun 26 kampe i den her turnering, og det gør, at U17-turneringen er, kan man lige sige, lidt sjovt strikker sammen i forhold til, at nogle gange er der nogle kamppauser på nogle hold, mens andre spiller. Og det gør, at der ofte er hold, der har spillet en eller to kampe færre. Blandt andet FC Nordsjælland har spillet to kampe færre end FC København. Så de får en pause i den her weekend, og så skal de så på udebanen 4. marts mod Randers Freja næste kamp. Okay, så lidt bumpy ride er det. Men det behøver du ikke koncentrere dig om. Du skal bare tjekke fremtiden hver eneste torsdag eller fredag. Det skal vi lige finde ud af præcis, hvornår det kommer til at ligge her på Sundays, og så er du altid opdateret med stillinger og næste kampe osv. Ja, nu skal vi tale de helt små. Og det er jo, altså cuteness-effekten, den er jo nærmest på størrelse med hundevalpe her. Det er fandme sejt, det her. Men vi har altså et U11-hold, som skal tage et stort stævne her i weekenden. Det skal det nemlig. Det er nogle af de allerybeligste, de skal spille mod, i hvert fald på Sjælland og også i hele Danmark. Det er et stævne, de skal til her i weekenden, hvor både FC København selvfølgelig, Brøndby IF, FC Nordsjælland og nogen, der hedder GFA, deltager, og det er altså nogle af de bedste hold på U11-årgangen overhovedet, så det bliver spændende at se, hvordan de helt små kan prøve sig af mod de her bedste hold i Danmark, og fedt at se, at det ikke kun er på U17, 19 og U15 også, at vi kan kæmpe med, hvor man kan begynde at henspillere, men også på U11, hvor det jo
primært af, eller kun af spillere, der selv har valgt at skifte til KB, at vi også skal kæmpe med på det højeste niveau dernede. Det er spændende, og jeg er jo den heldige situation, at jeg kender et par af dem, som rent faktisk arbejder med det. En Wilkins, som er en af de gamle folk, som jeg har lavet meget radio med i tidernes morgen, og en Christian Olsen, som også scouter de her folk. Så det kunne jeg godt være, at vi skulle have dem ind i dag og fortælle lidt om deres arbejde, hvad man kigger efter osv. osv. Det var U11, jeg lover selvfølgelig, at vi vender tilbage næste gang med, hvordan det er gået ved det her stævne, og så kigger vi ellers mod U15, som skal spille topkamp. Det skal det nemlig. Det er ligesom U19, det kommer ind på lidt senere, mod OB. Og både OB's U15-hold og FC Københavns U15-hold har efter 13 runder, det vil sige halvdelen af turneringen er spillet. Der spilles jo kun 26 runder i U15-ligaen. Begge to har 30 point, så det er simpelthen så tæt, som det kan være. OB fører med plus 3 på målscoren, men ellers er det helt tæt. Og en sjov detalje omkring vores U15-hold, har de nogle lidt kendte spillere, i hvert fald med kendte efternavn, Jan Abdul Darami, der jo er lillebror af Mohammed Darami, og så har det en Sean Federlein, der er søn af Frederik Federlein. Det trækker sig lidt ned, men okay. nej, selvfølgelig gør det ikke det. Det er gas. Og det er jo fedt. Wow, en Darami 2. Lige præcis. Kæft, mand. Det er jo spændende sådan noget. Meget. Ja, ham skal vi holde ekstra øje med. Igen er der selvfølgelig opdatering på det næste gang. Lad os stille og roligt. Det lakker mod enden, som man siger, når man hælder færdig sådan noget af ryggen. Lad os kigge på U19. De var også i Sønderjyske. Det var de. Det var de med en 4-2 sejr over Sønderjyske. De kom foran 3-0, så blev det reduceret til 3-1. Så fik de scoret til 4-1, og så indkasserede så et mål til 4-2 til allersidst. Og det var ved målscorer Noah Sasser. Mm. Den er kantspiller. En rigtig dygtig Thomas Jørgensen, der har fået forlænget kontrakten her i vinterpausen. Og så angriberen, der kom fra Randers FC inden sæsonen, Alexander Simmelhack. Og netop Alexander Simmelhack og Noah Sasser ligger i toppen af topscorelisten begge to med begge to 10 scoringer, så det er nogle af de der også, vi kan se på stillingen her, ligger 2 point bag FC Midtjylland, men også har spillet en kamp mere, det vil sige, at FC Midtjylland har en kamp i hånden, og hvis de vinder den, så kan FC Midtjylland komme 5 point foran. Ja. Så det bliver et forår, hvor der virkelig skal jagtes hele foråret igen. Også der skal vi jagte, og det skal vi også på søndag, hvor det der jo i virkeligheden allermest drejer sig om, jo er 3 point i parken. Glæder vi os? Det gør vi helt sikkert, og netop U19 spiller jo også, og det gør de på lørdag, samme tid og sted mod OB også som U15. Det vil sige, der er altså en dobbeltkamp der, hvis man skal... Og tid, hvad tid er det? Det er kl. 12.00 ude på Peter Jens Jensens Vej anlæg. Så er ude på KB's anlæg kl. 12 på lørdag, hvis du skulle ud og se noget lækker. Ungdomsfodbold, så er det altså derude, det foregår. Corner, det var en fornøjelse med den ugentlige update, og vi er jo tilbage med U11 og 15 og 17 og 19 i næste uge. Håber du kigger med igen. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet.